Velkommen til det allerførste afsnit af Holberg Talks. Danmarks eneste podcast dedikeret 100% til squash. Mit navn er Theis Holberg, og jeg er din vært. Holberg Talks er en podcast, hvor vi dykker ned i dansk squash. Både det, vi gør rigtig godt, og det, vi ærligt talt kan gøre bedre. I hvert afsnit tager vi fat på et nyt emne, der betyder noget for sporten. Udvikling, elite, bredde, klubmiljø, kultur og alt det midt imellem. Hvert afsnit har en gæst med en særlig vinkel på dagens emne. Spillere, trænere, ledere eller ildsjæle, som tør have en holdning og dele deres erfaringer. Målet er enkelt: at starte samtaler, skabe refleksion og være med til at flytte dansk squash fremad. Jeg håber, du har lyst til at lytte med og være en del af snakken. I dag har jeg været så heldig at få selskab af Kasper Kloster, som i det danske squashmiljø er bedre kendt som Kloster. Kloster, du må rette mig her, hvis jeg siger noget forkert, men du er en squash-entusiast gennem alle de år, jeg kan huske. Mange gange junior-danmarksmester. Hvor mange kan du huske det? 3, burde du have til. 3 gange? Det skulle også stærkt. Har og er stadig en del af seniorlandsholdet, hvor du første gang i 2025 var med til EM for hold. Så er du tidligere formand i Københavns Squash Klub, tidligere bestyrelsesmedlem i Dansk Squashforbund, og nuværende ansat i forbundet som sportschef. Er det den korrekte titel? Ja, sportschef og kommunikationsansvarlig. Altså, vi har jo ret mange hatte på derinde, men ja, det er sådan de 2 primære hatte, jeg har fået på hovedet. Okay. Ja, så en enkelt rettelse, det skulle være jeg er jo lige blevet formand i KSK igen, så tidligere og nuværende. Nå, men tillykke med det. Hvordan kan det være, at du har fået sådan en kasket på igen? Jeg tror, jeg trådte lidt tilbage på grund af, at jeg begyndte at få arbejde efter studiet. Der var det lidt svært at finde tiden til at lægge så mange timer og kræfter og føle ikke helt, jeg leverede det, jeg nok burde, eller gerne ville i hvert fald. Og det blev så lige til et par års fravær, og så vores nu tidligere formand, Christine Svane, havde nu nummer 2 barn på vej, og det var også noget, der begyndte at tage noget tid, så det er jo ligesom alt andet frivilligt, så der er prioriteter, der skal... Ja, præcis. Nå, men sådan er det jo. Kloster, strukturen for podcasten i dag og fremadrettet er, at vi gennemgår i sidste runde af Elite-divisionen. Nu har vi 5 runder, vi skal igennem. Det vil sige, det tager måske lidt længere tid, end det normalt vil gøre. Når vi har været igennem dem, så dykker vi lidt ned i nogle udvalgte emner. I et udvalgt emne, som i dag er, eller i dagens afsnit er Elite-divisionen og den struktur. Og så vender vi nogle af de ting, vi gør rigtig godt i Elite-divisionen, og nogle af de udfordringer, jeg ser, vi står overfor. Og hvordan er nogle eventuelle løsninger, som vi kan komme på, der kunne give noget. Så det er egentlig den struktur, jeg tænker, vi kører i dag. Så hvis vi starter med at dykke ned i tabellen, så har vi på en førsteplads, der har vi Skovbakken med 20 point. De er 1 ud af 2 hold, der er ubesejret i den her sæson. De har dog et uafgjort resultat. Så har vi Herlev på andenpladsen med 15 point, også ubesejret. De har dog 3 uafgjorte, hvilket også gør forskellen på de 5 point. På tredjepladsen, der har vi Birkerød, som ligger af point med Silkeborg. Men de har vundet. Birkerød har en vunden kamp mere. Når jeg siger vunden kamp, så mener jeg individuelle kampe. Så Birkerød, de har 13 point, 2 sejre og 3 nederlag. Silkeborg på 4. pladsen. 2 sejre, 1 uafgjort og 2 tabte kampe. KSK på en 5. plads med 8 point, 1 sejr, 1 uafgjort og 3 tabte kampe. Og den nye i rækken, Sport 92, på en 6. plads med 6 point. 0 sejre, 2 uafgjorte og 3 tabte kampe. Hvis vi lige hurtigt skal vinde en overraskelse, som jeg ser det i den her tabel, hvad synes du? Det er jo nok så svært at spørge en KSK-mand om det, men jeg vil jo selv sige, at det faktisk er KSK og så Silkeborg. Altså sådan, at både at der er en med at være sådan en relativt stor forskel. Altså nu er 5 point jo ikke voldsomt, men med 5 runder tilbage og med 2 midterhold, så er 5 point lige pludselig meget at skulle ind og hente. Og der tror jeg, nu er det jo selvfølgelig også igen, som holdkaptajnen i KSK og sådan noget, så er det jo med mine briller, havde jeg forventet, at vi skulle ligge foran Silkeborg på det tidspunkt. Men så det er den, der overrasker mig mest, for at være helt ærlig. Ja, altså hvis det stod til mig, så synes jeg, det er jo sjovt som et hold som Birkerød, som jeg ser som værende, hvis ikke det stærkeste, så i hvert fald på niveau med Skovbakken, og jeg vil næsten også våge at påstå, at de er det stærkeste, hvis de kommer med et fuldt hold.
at de ligger helt nede på en 3. plads. Hvis man så kigger tilbage og kigger på det hold, de så har stillet i løbet af hele sæsonen, så giver det lidt bedre mening. Ja, men det er jo lidt sådan en, altså så kan man diskutere en overraskelse. Ja, går du ind og kigger stærkest formation, så vil det være en gigantisk overraskelse, at de lå 3'er, som de gør nu. Ja. Det er jo ikke en kæmpe overraskelse, når man ser, altså der er bare rigtig stort spænd fra det bedste hold, de stiller med, og hvis de så lige pludselig fjerner de 3-4 bedste spillere, de kommer med, så er det altså et helt andet hold, der dukker op, og så er det der, hvor lige pludselig næsten alle andre hold i divisionen vinder over dem. Ja, lige præcis. Det er jo næsten at det har været tæt på at være 5-0 sejre og 5-0 nederlag, de løbet ind i. Præcis. Og nu siger du 5-0, og det kan jo virkelig vise med, hvis man kender lidt til elitedivisionsstrukturen, hvor man kun har 4 på et hold, men det er simpelthen fordi, at hvis man vinder en holdkamp, så får man et ekstra point. Og når der bliver sagt vinder en holdkamp, det vil sige, selvom, hvis du kan godt vinde, selvom den står 2-2, i realiteten er det uafgjort, men hvis du har flere sæt, eller flere point, eller hvor langt du nu er henne, så får du et ekstra point. Så får du ligesom pointet for at vinde holdkampen. Ja, så der er ligesom altid 5 point på spil, selvom der er 4 kampe, og hver kamp tæller for et point. Lige præcis. Men okay, det var jo en hurtig gennemgang af vores tabel. Lad os prøve at kigge på nogle af de resultater, der har været i løbet af sæsonen, eller de første par runder. Jeg har udvalgt nogle enkelte kampe, som jeg synes har været lidt overraskende. Det behøver ikke altid at være en overraskende, men måske lidt mere sådan, det er sgu et godt resultat for den spiller. Ja, den lægger mærke til den der. Præcis. Hvis vi starter ud i første runde, så har vi Herlev mod Sport 92, hvor Sissel taber i 5. sæt til Laura. Og Sissel er jo, har været ny på holdkortet i Herlev. Og jeg havde ikke forventet, nu er jeg jo selv holdkaptajn i Herlev, ikke? Jeg havde ikke forventet, at hun skulle spille 5 sæt med Laura. Nej, det er lidt sådan en kamp, hvor det er, man kan sige, at Sissel har jo spillet blandsholdet tidligere, og har, altså, så det er jo ikke nogen overraskelse, at hun godt kan spille squash, altså hun spiller godt, og Laura er også med på landsholdet nu, men er lidt på samme position på holdet, som Sissel havde dengang. Præcis. Så på den måde er det jo ikke, fordi de nødvendigvis er så langt fra hinanden. Forskellen er jo bare, at Sissel og de har spillet ret meget squash de sidste efterhånden mange år, eller i hvert fald nogle år nu, og lidt kommer tilbage til squashen, og så er det allerede i den første kamp, hun spiller, at hun faktisk går ind og leverer et rigtig fint resultat, selvom det ikke blev sådan sejr. Præcis. Ja, men lige præcis. Hvis vi hopper videre til en anden kamp i første runde, så er det Birkerød mod Skovbakken, hvor Magnus vinder 3-1 over Joachim. Magnus, der lige vendt tilbage efter en 2-3-4 års skadespause, eller... Ja, det var i hvert fald... Han skulle have spillet første turnering sidste år, og så lige op til turneringen forrige sæson, blev han skadet i tåen. Jeg kan faktisk ikke huske, om han spillede sæson inden da. Nej, det tror jeg ikke, han gjorde. Jeg kan ikke huske, jeg kan have set ham jeg har lyst til at sige det i 3 år. Okay. Så først og fremmest er det jo dejligt at arme tilbage på menuen, skulle jeg sige. Og så kan man sige, at det er jo også at det er i det, at Joachim er flyttet til Amsterdam, så kan det også være, at han har lidt højere forventninger til sig selv, i og med at han nu træner, det har han gjort længe, men 100% professionelt og 100% fuldtid, ikke? Så kunne jeg forestille mig, at han havde haft en forventning om, at han skulle slå Magnus. Ja, det er jo sådan en sjov størrelse, synes jeg, fordi man kan sige, Magnus er sådan en, der... Altså, alle ved, hvor højt et niveau han kan spille på. Præcis. Men er jo så også efter så lang tids fravær fra squashbanen, i hvert fald i turneringer og kamp og holdkampsammenhæng, jamen så er han lidt ubeskrevet blad lige pludselig, og man ved ikke helt, hvor det er, hvad man skal forvente af ham. Altså, kan man køre ham koldt på et sæt, eller hvor er han henne? Fordi altså, catcheren, han har altid ramme bolden. Omvendt så Joachim, som du siger, lige pludselig har været væk. Men altså på det her tidspunkt, der har han jo måske lige akkurat været væk i en måned. Og der kan man måske sige, jamen, altså, hvor længe, eller hvor meget kan du ændre på 4 ugers træning? Så selvom du træner 2 gange om dagen i 4 uger, altså, det er jo ikke fordi, du kan revolutionere dit spil. Du kan komme i bedre form på 4 uger, ja. Men du kan ikke ændre, det er rigtigt. Du kan ikke stor kunne ændre. Så det er lidt den der med, så der skulle være noget i banken fra tidligere, og så skulle man måske lige have krydret det på toppen, til lige at kunne vinde. Men jeg tror 100% der er rigtig meget mentalt, der har været i spil. Både den der med, at måske sådan en som Joachim tænker, nu burde jeg være meget bedre, og Magnus, han kommer fra ikke at have spillet, så jeg burde også igen være meget bedre. Præcis. Så jeg tror, der har været en rigtig stor mental kamp på banen i den her, og jeg så den også selv, og jeg synes også, det virkede som om, han blev spillet meget frit for Magnus, og spillet rigtig, rigtig god kamp, og måske mere låst fra Joachim i den her kamp. Eller? Men det er det jo også, hvis man er flyttet, og man er i gang med at øve på nogle ting og sådan noget, så kan det være svært, ikke? Men på den anden måde, så kan man sige, Magnus, hvis han har været ude i 2-3 år, så kan jeg forestille mig, at man, for det vil jeg selv gøre, eller også tænke,
ham burde jeg også kunne slå. Men lige præcis med Magnus, det er bare en svær størrelse, fordi man ved aldrig nogensinde, hvad der kommer fra ham. Altså. Nej, og der må man bare igen, synes jeg, tage hatten af for Magnus. Det er så også det vanvittigt imponerende, at det er egentlig første gang i en del år, man kommer ind, og så bliver stillet spørgsmålstegn ved en i en reel kamp, og det der med at gå ind og levere i en kamp, hvor det ikke tæller med det samme. Og det gør han. Altså, det var meget, må sige, så meget ubesværet ud derinde. Og det må bare tage hatten af for jeg synes, det har været svært, også når jeg selv har været i noget skadespause, og sådan noget, det med at komme tilbage igen. Det er en anden måde at stå på banen, når det gælder, og have den der fornemmelse med kampene. Det tager noget tid, synes jeg i hvert fald, at vende mig til at spille reelt i kampe igen. Ja, men bestemt, det gør det helt sikkert. Hvis vi skal hoppe videre til runde 2, så har vi Skovbakken mod KSK. Og så er der Kloster på menuen her. Ja. Kloster slår Christian D.S. Ja. 3-1. Ja, det er det store spørgsmål jo. 3-0. Var det 3-0? Det var 3-0. Nå, så har jeg skrevet forkert i mine notater her. Det skal jeg da beklage. Er det første gang, Kloster har slået DS? Jeg er lidt i tvivl. Jeg kan faktisk ikke helt huske, om det er det stedet første sejr. Jeg er i hvert fald sikker på, at det er første gang, jeg har slået ham, hvor vi begge havde friske på banen. Hvis jeg har slået ham før, så er det fordi, det har været lidt på en billig baggrund. Så på en eller anden måde kan man nok godt kalde det den første sejr. Ja. Stærkt. Så har vi Mathilde, der slår Karoline 3-0. Om det er så overraskende, det ved jeg ikke. Men de er jo en 4-5 piger på toppen, der altid har spillet monster tætte kampe. Så på scoren, så den er også tæt ud, men alligevel 3-0. Det er alligevel en forholdsvis markant sejr. Ja. Og det var også bare en overraskelse, som KSK holdleder og holdchef. At se nyindkøbet lige smide den 3-0. Ja, det var selvfølgelig ikke den, jeg havde håbet på. At nu kan man se, jeg tror faktisk, hvis man husker, det skete Karoline gennem hele forrige sæson uden et nederlag. Nej, det er jo løgn. Hun havde lige sidste runde mod Sara, taberne 5 sæt, hvor de havde sikret slutspilspladsen og sådan nogle ting. Så, men før det, så har hun faktisk ikke rigtig spillet nogen kampe, og vinder også over Mathilde, og de her kampe, som du siger, der er nogle tætte piger i toppen, men hun har bare været så sikker. Så også det med, at den lige pludselig bliver tabt 3-0, var lidt overraskende. Men så ved jeg også, at det var lige, Karoline havde afleveret sit speciale nærmest, jeg havde lyst til at sige dagen inden. Det var det ikke helt, men jeg tror måske samme uge eller ugen inden. Så der har været rigtig mange andre ting i hovedet. Og så er det bare lidt det her, jeg synes, det er et fint billede af, at større forskel er der altså heller ikke. At Karoline vinder måske typisk sådan en kamp der 3-1-ish, vil jeg sige, i gennemsnit. Ja. Og hvis hun så ikke lige er der, jamen så vinder den rundt. Præcis, altså det er bare sådan, sport er. Ja. I samme runde der så Sport 92 spillet mod Silkeborg, og der er en gammel kending, Tobias Pørtner, slår Asbjørn. Er han 15 år? 16? Ja. Er han det? Er han fyldt 16? Jeg tror, han er 15. Jeg tror, han er 2 år. Nej, han er 16. Det kan vi selvfølgelig diskutere fra nu af til juleaften. Men Tobias slår simpelthen Asbjørn 3-2, og det er måske ikke et overraskende sejr, men det er alligevel bare, Pørtner har også været ude med, Tobias har også været ude med skader i noget tid. Men det er alligevel bare en bekræftelse af, at erfaringen stadig vægter ret højt, når du kommer i de her kampe, og specielt hvis du går ud i 5. Altså, så er det kan det virkelig være erfaringen, der gør forskellen, ikke? Ja, præcis. Jeg har jo spillet efterhånden en del kampe mod Tobias, og sidste sæson var første gang, jeg reelt fik taget sæt mod ham. Og jeg har mange gange følt, at det er sådan en spiller, bedre er han heller ikke, eller sådan noget, men han har bare noget rutine, han er god til at spille de vigtige point, og det er jo der, hvor man virkelig viser, at man er en dygtig spiller. Og Asbjørn, kæmpe talent, og virkelig opkoming, og sindssygt spændende at se, hvad han kan blive til. Men han er stadig kun, jeg siger 16, men 15-16 år gammel, og der har Pørtner altså bare en rutine, der er rigtig, rigtig svær at knække. Den var også på at knække fysisk, så overlevede han lige præcis. Ja, men det er jo også der, hvor rutinen kommer ind til sidst, ikke? Lige at lave de rigtige tidsudtrækninger, måske snapper, der skal bindes en diskussion med dommeren, eller nu så jeg kampen, så jeg skal ikke tage lige ind i, hvordan den var, men, og jeg er helt sikker på, at den har været super god, men det er bare noget, der kan gøre en forskel lige at have de sidste knep op i værktøjskassen. Så springer vi videre til runde 3. Silkeborg mod Skovbakken. Sebastian slår DS 3-1. Jeg ved ikke, om det er så overraskende, men de spiller altid 5 sæt. Jeg tror, det eneste, jeg kan huske, der var lidt overraskende, eller hvad man kan sige, det var vel næsten, at jeg vinder jo selv over DS tidligere, og jeg føler ikke, at han spiller sit allerbedste. Nu er det ikke, fordi jeg skal snakke min egen sejr ned,
Så det var egentlig, jeg havde okay forventninger til, Sebastian også kunne vinde den her, fordi også han begyndte at have det okay tag på DS allerede inden. Men til gengæld så mener jeg, var det ikke inden den her runde, at Sebastian selv var blevet skadet i baglåret. Nu skal jeg selvfølgelig være spurgt, at jeg ikke også snakker din sejr ned. Var der ikke også noget med, at DS har været ude med noget skadeværk? Jeg tror ikke, han havde trænet så sindssygt meget, om det var skadet, eller hvad præcis det var, der var årsagen, det kan jeg ikke huske, men han virkede ikke helt til at være i form fra starten. Så der var også noget med Sebastian og et baglår, tror jeg, inden netop i den her runde. Det var mere sådan en, jeg tror, Sebastians topform havde forventet skulle inde her, helt sikkert. Det, der var lidt spændende her, det var faktisk, hvem der var mest i form af de to, og mindst skadesramt og sådan noget. Så altså, det var ikke noget overraskende resultat, 3-1. Det var nok også, som jeg nærmest havde lyst til at spille på den på forhånd. Men det var lidt mere i forhold til, hvor de to spillere stod henne lige på det givende tidspunkt. Præcis. Og så vil jeg har lige undersøgt, og du har ret, Asbjørn er 16 år gammel. Ja. Så er vi ligesom ordnet det ind. Så går vi til runde 4. Skovbakken mod Sport 92. Malte slår Daniel Breinbjerg 3-2. Ikke overraskende, men igen en opkoming, der leverer et flot resultat, fordi Malte har vel cementeret sig selv som lige en my udenfor, eller nej, lige der kæmper om den sidste plads til et landshold, i hvert fald også i sidste sæson, men ligger også lunt i svinget til denne sæson. Ja, altså man vil sige, Malte er jo lidt den der spiller der, som jeg tror ikke, der er nogen, der vil sige, at han ikke har niveauet til at kunne spille for eksempel på landshold og være deroppe i top 5, fordi hans topniveau, det er der. Men han har også stadigvæk lidt det der, altså nu er han jo også kun lige nærmest i seniorrækkerne. Yes. Men han har de der udsving. Han har lidt, altså nu taber han ikke den her kamp, men han svinger lidt i niveau, og har de her 5-sætskampe, som måske ikke helt er nødvendige, altså fordi som jeg husker, så vinder han rigtig, rigtig stort i både første og andet sæt. Ja, det tror jeg. Han kommer foran 2-0, og har nærmest ikke afgivet nogen point i 2 første sæt. Igen, endnu mere hatten af til Daniel for så at holde til sin gameplan, eller hvad nu, så har jeg igen ikke set kampen live eller fulgt med i den, men kun set på scoren, at han rent faktisk kommer til at køre tilbage og få noget spil i gang, og Daniel er bare sindssygt stærk fysisk. Ja, det er han. Der er en rigtig stærk. Så der er det rigtig, rigtig flot, Daniel kommer tilbage i den, men omvendt også, måske mit indtryk er, uden at se kampen, lidt sløset om alt det, han ikke får fulgt den til dørs. Og det er måske mere sådan et lille smule kendelse, han godt kan have en gang imellem, at det lidt koncentrationssvigt, når det måske 100% tæller. Ja. Ja, men eller også bare nogle gange, så kan man jo også godt være inde i den der med, men han er stadig junior, og jeg føler, at jeg burde vinde den her, så det burde være okay. Og så står man der foran 2-0, og lige pludselig så får man slækket 50% på græshåndtaget. Det kan også bare være, at det er 10%, der gør forskellen. Ja. Og så lige pludselig kan det altså være svært at gasse op igen. Altså, så er det sådan en rigtig gang. Ja, og det er lige præcis den der kan være svær. Og det, jeg tror, man kan sammenligne lidt, men nu kan jeg ikke engang huske, hvem var det, han spillede mod inden til KSK Grand Prix'et i semifinalen. Der var han også i 5 sæt med... Det var Sebastian. Og Sebastian slår ham 12-10 i 5. eller sådan noget. Det var det kampen inden da. Var det måske endda også dagen, tror jeg. Hvor han også er i 4 eller 5 sæt, hvor han også spiller en kamp, hvor man tænker, okay, det kan godt være, at Malte måske er helt i form, eller et eller andet, og hvor han så efterfølgende går og spiller den der helt sindssyge 5-sætskamp mod Sebastian, og virkelig, virkelig spiller højt niveau. Sebastian var jo, eller Malte var jo oppe med 2 matchbold i 5. sæt, eller sådan noget. Havde han også matchbold i 4 måske? Jeg kan ikke helt huske det, og han er jo så tæt på at vinde den kamp mod Sebastian, at det er måske nærmest en kendelse, der kunne have gået den anden vej, og så havde han vundet den. Så. Det er rigtigt. Jeg husker det også som værende en kamp, som bare skulle... som bare afgjort, skulle jeg sige, på den kendelse. Ja, der var måske en enkelt stroke, som i hvert fald var tæt på at skulle blive dømt. Den blev jo ikke dømt, og så må man jo tage den derfra. Men det var mere bare for at nævne det her med, på samme dag kan han stå og spille kampe, hvor han viser 2 fuldstændig forskellige sider af sig selv. Forskellige. Det er måske top 20-niveau, og så er det top 4-niveau i Danmark inden for samme dag. Men han vinder jo begge kampe. Jeg vinder så ikke lige den sidste, men det der med, han vinder jo de her kampe. Det er sjældent, han vinder og taber kampe, som han bør vinde. Men enig. Nej, men jeg synes, det er et sjovt resultat for begge spillere, specielt fordi der er 2 unge spillere, der virkelig har noget potentiale. Ja, præcis. Lad os så videre til runde 5. Sport 92 mod KSK. Måske ikke noget, der sådan behøves den helt store kommentar, men Karl slår Pedersbæk 3-1. Måske ikke så overraskende, men det er en 50-50 kamp, så gå ind og vinde den 3-1. Det synes jeg er en stærk performance af Karl, som har vist sig i løbet af
at de tid, han har været i Danmark, og have lidt problemer med, når det virkelig galt, så er der en faktisk også at være der. Ja, jeg synes jo, han er lidt en joker. Altså, det er også der, jeg kan huske, at jeg snakkede med mange omkring den her kamp, inden vi skulle spille mod Sportsol, hvem vi skulle forvente, der skulle vinde. Desværre føler jeg ikke helt, Markus havde helt den fysiske form. Jeg synes, han spillede noget god squash på det tidspunkt, men ikke helt fysisk kunne holde til det. Og jeg ved, at Karl er i rigtig god form. Det er så ikke altid, han er så god til at få det ud på banen. Altså, der er nogle gange, hvor det er lidt dumme beslutninger, gør, at kampene faktisk ikke bliver så voldsomt hårde med ham. Ja. Og han taber første sæt, Karl her, mener jeg, der. Hvorefter han så bare scorer op på gassen, så sætter tempoet op og laver færre fejl. Og det er jo det, han skal gøre noget mere af. Og det lykkes han med at gøre rigtig fornuftigt her mod Markus. Så ja, hatten af for den, og ja, lidt ærgerligt for os for KSK. Ja, så kan man... Du taler selv allerede ind i næste resultat. Vi skal lige dykke lidt ned i. Asbjørn slår Dejkloster 3-1. Ja. Og det er vel også første sejr over Kloster. Det er det. Vi havde lige 2 opgør sidste sæson, som også blev 3-1 kampe. Godt nok til min favør. Så jeg vidste jo også godt lidt, hvad Louis Kakkeloven inden. Lidt som jeg snakker om, at DSC måske ikke lige var inde i sin bedste steam, der jeg vælger at få en sejr over ham der. Igen, jeg skal ikke snakke Asbjørns sejr ned her overhovedet, fordi vi har spillet tæt tidligere. Men jeg var nok heller ikke inde i min bedste steam. Og jeg vidste jo nok, at jeg burde spille mit A-game. Hvis jeg ikke kommer ind og spiller mit bedste, så er det sådan en kamp, der tipper. Og her, der føler jeg måske ikke, at jeg lige havde den luft, jeg skulle bruge, for ligesom at kunne gøre de rigtige ting mod Asbjørn. For os, der er han efterhånden bare blevet for stærk. Altså hvis man ikke går ind og sætter tempoet og gør det hårdt nok, så kan han gøre de rigtige ting og gøre det ondt på mig. Så ja, desværre. Men de er gode, altså de juniorspillere der, de er sgu gode. Altså det kan man ikke tage frem. Så er der Firgrød mod Silkeborg. Sebastian slår Lav 3-2. Måske heller ikke så overraskende, men Lav er altid en svær størrelse at have med at gøre, så en 3-2 sejr for Sebastian, det er ganske vel. Jeg synes egentlig, det er sådan en, der er svært ikke at finde ud af, hvad er det faktisk, der overrasker mest her, ikke? Fordi Lav vandt jo så sent som sidste sæson over Sebastian 3-2. Hvor jeg mener faktisk, at det var sådan en, hvor Sebastian var foran 2-0 og alligevel vinder Lav i 5 sæt. Hvor så i år, at den så bliver vendt rundt, og Sebastian vinder 3-2. Så det er jo stort set samme kampbillede, vi ser. Det eneste forskel er sådan en som Lav, han spiller så bare ikke så meget mere. Det er jo ikke, fordi han spillede meget sidste sæson, men det virker som, han har skruet endnu mere ned til i år. Så det er jo et naturligt billede, at Sebastian skal til at vinde de her. Men også hammerende imponerende, at Lav reelt kan være med på det her niveau så længe. Helt sikkert. Så helt sikkert. Så er der det sidste resultat, som jeg vil kigge på i runde 5. Det er, at Joel fra Herlev slår Malte fra Skovbakken. Det er første gang, Joel slår Malte, så vidt jeg er orienteret. Ja. Og det er lige før vi går så langt som at sige, at det er måske det mest overraskende resultat, vi har haft i de 5 runder indtil nu. Ja, det kan jeg også godt følge, fordi jeg ved ikke, Joel har lidt den samme fidus som med Malte. Jeg synes ikke, han har vist samme topniveau, som Malte har gjort endnu. Nej. Men jeg synes også, jeg ved ikke helt, om jeg har set de samme sådan kollaps, eller hvad skal man sige, hvor han er sådan faldet igennem, hvor jeg ikke føler, at han leverer sine resultater. Men han har lidt det her svingende niveau, hvor han nogle gange, altså for eksempel spillede PSA-turneringen i KSK, hvor han så sæt mod Joel Iksten fra Sverige, ja. Som jo altså er en hamrende dygtig spiller, og altså han går ind og vinder et sæt der, godt nok taber 3-1, men spiller en virkelig, virkelig, virkelig god kamp. Der er sådan, okay, tage hatten af, og viser bare, hvor god en spiller Joel han er. Bestemt. Men så er der andre kampe, hvor jeg føler, han ikke helt viser, at han faktisk er den snart sene spiller, der skal ud og levere. Nej, han har stadig, og nu kan jeg snakke fra et holdleder i Herlevs perspektiv, han har stadig lidt den juniorhjerne, som junior ikke engang har. Ja. Og når han spiller med sådan en kamp som Malte her, så spiller han tårnhøjt niveau. Altså virkelig, virkelig flot, ikke? Og så andre kampe, så tænker man, lagde du hjernen ude foran banen, eller fik du den med ind? Eller fik du den med ind. Men det er jo bare sådan, at være junior, der kommer de her udsving, ikke? Og det er nok også noget, som du ser på alle de juniorer, der er lige nu, at der kommer bare det her udsving. Det gør der, fordi du måske ikke er helt med på når tingene bliver lidt hårdere, og du mangler luft. Så jeg kender det selv, så kan det være super, super svært at tage de rigtige beslutninger, ikke?
og så lige så kortslutter den, og så står du der, og så prøver du at gå efter den, ikke, når bolden den er nede ved bagvæggen, eller et eller andet, ikke? Altså, det er bare svært. Men hvis man skal lave sådan en player of the first half of the season, så vil jeg næsten sige, at det er den her kamp. Og jeg vil give den, og jeg vil personligt give den til Joel. Nok fordi det er for mig det mest overraskende resultat, der har været i sæsonen. Den havde jeg ikke set komme. Jeg har troet, at Malte ville vinde den 3-0, hvis jeg skal være helt ærlig. Jamen, det havde jeg også troet. Altså, den vil jeg egentlig gerne gå med på og sige, det er nok også en af dem, jeg synes, der er de mest overraskende. Og også fordi, jeg synes, det er virkelig, virkelig flot, at han får sat. Nu har jeg desværre ikke set kampen, så jeg kan ikke lige snakke om, hvordan kampbilledet har været igennem den, men det kan jo være, at jeg selvfølgelig kunne følge op på den. Men det her med at kunne sætte en hel kamp sammen, fordi det er meget det her junihjernen, altså gå ind og vinde sæt. Altså, jeg vil ikke være overrasket, hvis det var blevet 3-1 til Malte, og heller ikke, hvis det var blevet 3-2, for så er det lidt det samme med den der med Daniel-kampen. Jeg tror umiddelbart, uden at se kampen, at Daniel var langt fra at vinde den, selvom den blev 3-2. Det lød han lige gæt. Jeg fandt scoren frem lige før, hvor 5. sæt blev 11-4, eller sådan noget i den stil. Ja, og jeg tror lidt det billede, jeg synes har haft med Malte, det der med de kampe, der går i 5 sæt, jamen han har lidt ekstra gear, det får han lige skruet op i 5. sæt. Ja. Altså her 3-1, bum, jamen altså Malte har helt sikkert gjort alt, hvad han overhovedet kunne for at vinde den kamp. Og der har Joel bare lukket ham ned og fået gjort så sagt, nej, det får du ikke lov til. Det er så lukket. Hvis jeg skal komme med mit besøg på, hvordan den så ud, så Joel vinder første sæt forholdsvis. Nu kan jeg ikke huske, om det var 8, måske 11-8. Nej, det var 11-5. Og så sker der det, at Malte løber ind i Joels arm i eftersving. Jeg tror, der var over i baghånden 2 gange. Og så begynder Joel sådan lidt at bakke af og være lidt nervøs for at spille, og taber det 11-7. Og så får Joel sagt, okay, ved du hvad? Det må være, hvad det er. Jeg siger undskyld, jeg kommer videre, og så kører vi igen, ikke? Og så vinder han 11-6 og 12-10. Så man kan sige, at sidste sæt 12-10, den kan altid gå begge veje, ikke? Men altså, jeg vil sige, det var en større sejr, end jeg nogensinde havde tur på. For et herredsperspektiv tur håbe på, ikke? Ja. Så jeg går med på den og siger man of the first half season. Præcis. Godt, jamen så har vi lige hurtigt runde 6, 10. januar 2026 kl. 11. Skovbakken mod Birkerød. Det er i Skovbakken. 10. januar igen, 2026 kl. 14. Silkeborg mod KSK. Ja, det er i Silkeborg. Og så har vi den sidste kamp i runden, den 13. januar 2026 kl. 18.30. Sport 92 mod Herlev, og det er i Sport 92. Så er vi nået til afsnittets emne, som er Elite-divisionen. Og bare lige en disclaimer, så har det taget sådan en halv time at snakke om resultaterne fra første halvdel af sæsonen. Det gør det selvfølgelig ikke normalt, fordi der har vi kun en runde, vi skal igennem, og ikke 5. Afsnittets emne er Elite-divisionen. Hvis vi kigger på et nyt tiltag, som vi har gjort til denne sæson, som vi begge to var en del af at få sat op, så var det så er det livestreaming af alle vores kampe i Elite-divisionen. Hvis vi skal dykke ned i det, hvad var egentlig vores bevæggrund for at få det? Jeg tror, vi har I to snakket en del sammen, og jeg tror begge to har et hjerte for ligesom at prøve at få skabt noget mere bevågenhed omkring Elite-divisionen, og prøve at skabe noget mere liv omkring elite-squashen herhjemme. Og jeg tror, alle synes, det er fedest at have rigtig mange mennesker i hallen, i opleve stemningen, og prøve at få skabt noget stemning i hallen, og spille de her Elite-divisionskampe. Vi må nok også bare erkende, at det er et relativt langt skridt at gå for den almindelige spiller, det her med at planlægge, at man skal være et bestemt sted, et bestemt tidspunkt på grund af et arrangement. Så det her med ligesom at kunne se noget elite-squash, kunne følge med i resultaterne, altså begynde at have, altså få noget information, og kunne se kampene hjemmefra. Måske også uden du planlægger det, så det der med lige dukker op på din Facebook-feed, at nu spiller Herlev elite-divisionskamp mod Silkeborg eller et eller andet. Det gør det nemmere at følge med. Det har været min tanke, at det her med, at jamen, altså, hvis du kender resultatet, du kender ligesom, at holdet måske klarer sig godt, eller et eller andet, det vil gøre det lidt nemmere til, okay, næste gang, så i stedet for at sidde og se det hjemme på min telefon, så vil jeg faktisk gerne i hallen og opleve det live, det her. Det er i hvert fald min tanke, at der er flere, der får mulighed for at følge med i det. Ja. Jamen, det vil jeg jo sådan set give dig ret i. Man kan sige, det taler måske en af de udfordringer, vi så også eventuelt kan have, det er, at hvis livestreaming er der,
så giver det måske mindre grund til at møde op i hallen og mærke den stemning, der er, fordi du kan følge med alligevel. Er det en udfordring, som du ser er der også, eller er det mig, der sidder her og forestiller mig noget, som måske ikke er der? Jeg tror, jeg ser det ikke helt som en decideret udfordring, fordi mit indtryk er stadigvæk, at dem, der alle vil hellere se ting live og være til stede, og altså, jeg synes jo, det er et kæmpe plus det her med, hvis der er kommentator på. Så jeg synes jo, det er klart, det er sjovere lige pludselig at følge med i kampene med kommentator, og få den vinkel med også. Men altså, hvis jeg for eksempel selv har tid og overskud til at komme til Herlev og se en kamp, for mig er det i hvert fald bare blevet et alternativ, eller i hvert fald blevet en mulighed nu at følge med i de andre elitedivisionskampe, som jeg ikke vil ellers. Ja. Fordi det er meget sjældent, jeg selv får kommet afsted, og specielt kampen i Jylland. Hvis jeg selv er på arbejde eller andet, så kan jeg måske have den her liggende i baggrunden med, så følge med i kampene live, og man får også et bedre billede, end bare at se en live score, eller at se scoren efter kampen og se, okay, kampen blev det. Men hvis jeg rent faktisk kan se, okay, Theis tabte første sæt, hvad var det, der skete den kamp, hvor han lige tager første sæt? Var det fordi, at strengen sprang, eller hvad kan det være? Ja. Så det der med at få lov til at følge med på en helt anden måde, jeg tror generelt, det er positivt, og det er noget, som gør, der er flere, der bliver interesseret. Ja. Hvordan ser du så, hvis du kigger på... Nu har vi har jo livestreamet fra kampe, fra turneringer, og måske også lidt holdkampe og sådan noget førhen. Det er jo først i denne sæson, eller vi gjorde det i Herlev i sidste sæson, hvor vi satte kommentator på, og vi har livescoring. Livescoring vi altid, fordi vi har vores eget system, der gør, at vi kan livescore. Hvordan ser du så, hvis vi livestreamer, og vi ikke har kommentator eller livescoring på? Er det bare kun ser banen og kampen? Kun banen og kampen, så tror jeg helt ærligt ikke, at det er noget, der vil bære ret meget frugt. Og det er jo også lidt det, for eksempel, okay, scoren har altid været der Herlev, og jeg vil sige, men jeg føler i hvert fald, det der med at kunne følge med en squashkamp, så er det selvfølgelig handler om at kunne filme og vise kampen. Folk må gide at følge med, fordi jeg er nødt til at tage det også med, at der er ikke folk klikker ikke ind, når kampen starter. Det er svært at høre lyd i forhold til dommeren, hvad scoren bliver sagt undervejs. Så hvis du bare sidder og ser nogle squashdueller blive spillet, og du ikke aner, hvad scoren er, så er det uanset hvor gode venner der er vedkommende, så er det rigtig, rigtig uinteressant at følge med i. Ja, enig. Hvis når du får scoren med, så har du i hvert fald en idé om, hvor spiller vi henne, hvad er det for et point, der bliver spillet, står den 10-10 i 5. sæt, eller er det 0-0 i første sæt? Det er en kæmpe betydning også, hvordan duellen bliver spillet, og hvad der er på spil. Så scoren, det betyder rigtig, rigtig meget. Kommentatordelen gør det lige pludselig, at det er noget, man kan holde ud og sidde og se længere tid. Fordi hvis du ikke er squash interesseret, jamen så nogle gange så er det rart at bare kunne slå lidt fokus fra kampen, måske sådan se, hvad der sker det sted på banen. Og så lytte til, hvad det er, kommentatorerne siger, og måske høre nogle anekdoter, og lidt ligesom man lytter med her i podcasten omkring alle vores skøre tanker. Præcis. Jamen, jeg er meget enig. Jeg synes også, at nu er der jo meget squash derude på diverse medier, som jeg falder over. Og hvis du bare ser en kamp, hvor du ikke kan se, hvad den står, og du ikke ved, hvem det er, der spiller, og du ikke kan se noget som helst, så er det bare ikke interessant. Altså, vi bliver nødt til at have, i hvert fald score skal der i min verden altid være på kommentator. Det gør helhedsoplevelsen meget bedre, men det er ikke et must fra min side. Jeg synes, det er super, super fedt, og hvis vi kan, så skal vi gøre det. Det synes jeg bestemt. Ja. Så, så har vi jo førhen, i hvert fald i Herlev, når vi har livestream, så har vi gjort det på YouTube. Nu er vi gået over til Facebook, og det var nok mig, der var drivfaktoren på, at vi gjorde det på Facebook, fordi jeg tænker, at man falder nemmere over ting på Facebook, fordi når du sidder alligevel og scroller ned, du laver dit doomscroll, eller hvad sådan noget, det hedder, så falder du nemmere over det, hvis du er lidt squash-interesseret, eller bare lidt sportsinteresseret, end du gør, hvis du sidder på YouTube. Altså, jeg personligt stort set aldrig nogensinde på YouTube, det vil sige, at jeg vil aldrig falde over tingene. Nej, altså så er det jo sådan, at den eneste måde, man skulle falde over det på, det er jo så, hvis man laver den her dobbeltposting, at man ligger lidt på YouTube, og så videredeler man det her live-link ind på Facebook. Kan du ikke mere? Nå, det kan man ikke længere. Jeg tror ikke, du kan lave live-link længere. Nå, okay. Men ja, det giver os lidt sig selv. Fordi det var lidt den eneste måde, jeg tror tidligere nogle gange også hævet fra Herlev, der har du rigtig meget været på YouTube, og så synes jeg nogle gange, så man godt kunne se, der er kommet et link ind i et eller andet opslag, og sagt, hey, følg med i DM-finalerne, eller hvad pokker nu kan være. Og så er man ligesom faldet over den. Men igen, det er som du siger, det er på Facebook, man falder over ting, hvis man sidder lige og scroller igennem. Og jeg tror helt sikkert, det er der, man kan fange rigtig mange. For jeg tror, altså udfordringen er jo lidt det her med, da vi startede op med det her sidste sæson, også med kommentator på og sådan noget, havde vi måske 10 seere til de første par kampe, 20, og nu begynder det stille og roligt småtter, efter jeg synes, der har været 50, der har set med.
Jeg ved ikke, om vi har været helt oppe på 50 som max. Jeg tror måske, jeg har set nogen over 30, der vi har haft max, og nu har jeg jo ikke siddet fuldt med 100% selv, fordi jeg selv har spillet, ikke så. Men vi har haft mellem 500 og 1000 visninger på de ting, vi har lagt op som gennemsnit, ikke? Så altså, der er helt sikkert, det bliver bedre og bedre. Vi får også flere og flere folk i hallen, i hvert fald med de tiltag, vi gør herude. Så jeg håber lidt, vi kan brede tingene ud, og nu kan man sige, det taler måske egentlig lidt i nogle af de ting, vi kan snakke om efterfølgende, men at de andre klubber kommer med på nogle af de andre ting, vi gør omkring, når vi livestreamer. Når vi har de her holdkampe. Vi har jo boldkat-konkurrence. Vi har nogle gange kommer der nogle gratis, eller ikke nogle gratis. Jo, gratis oprettelsesmedlemskaber, og du ved, nogle flere ting, der gør, at vi måske kan få nogle folk i handlen, og eventuelt få nogle flere medlemmer. Ja. Men så helhedsoplevelsen omkring det bliver, at vi giver faktisk noget til den her dag, og det ikke kun er, vi vil gerne have, at I kommer og kigger-agtigt. Men de får tilskuerne for os noget. Selvfølgelig får de god squash, men de får også noget andet med tilbage. Ja, og det er jo lige præcis noget, det er jo, altså man kan sige, en samarbejdsaftale forbundet har fået lavet med Tuborg Squash, er jo virkelig noget af det, der kan, det er jo i hvert fald gjort det nemmere for alle klubber at kunne tilbyde noget. Bestemt. Altså selv hvis man ikke har økonomien i klubben, så lige nu, så kan man jo dele de her Tuborg Squash dåser ud, som ligesom er en del af den aftale, vi har lavet med dem. Bestemt. Så det er helt enig, at jo mere man ligesom kan diske op med, for så uanset om folk de kommer fra sodavanden, eller om de kommer fra squashkampen. Herude kan det så være hotdogs og fadøl, og altså, det er sådan set irrelevant, men så længe man kan lokke folk til, og det giver en stemning, så er det ligesom, det er jo det, vores mål i sidste ende er. Og selvfølgelig vil man gerne have, at folk kommer fra squashen, men nogle gange kan det være, at vi skal nogle andre instrumenter på bordet også. Jo, og det er jo det, og det er jo lige det. Hvis vi kigger på antallet af holdene i divisionen, så er det jo første gang i, jamen nu har jeg sad og undersøgt det i går, siden 2019-2020 sæsonen, at vi faktisk er 6 hold i Elite-divisionen. Dengang var det så en herredivision og en damedivision, og ikke en mixed, som vi har nu. Og så er det vel også første gang i netop de her år, hvor der rent faktisk er en reel kamp om at komme i slutspillet. Og nu er I selv, som vi snakkede om tidligere på tabellen, der er I selv lige under, nu siger jeg nedrykningsdreng, det passer nok ikke helt, men ikke slutspilsparate. Og det er selvfølgelig nederen, men for jer, men for os andre, at det der med, at der rent faktisk er noget kamp om at komme med, og man ikke bare, men vi er med alligevel. Ja. Det betyder faktisk noget, og det betyder også noget, hvis du kigger på sådan et hold som Birkerød. De kan ikke bare blive ved med at stille op med det svageste hold, eller med ikke det stærkeste hold, de har. Fordi på et eller andet tidspunkt, så er der simpelthen ikke flere point at give af, så bliver de nødt til at hive nogle point hjem. Ja. Så det synes jeg er fedt, at vi har det. Men hvor vil vi gerne hen? Skal vi have 8 hold? Skal vi have 10 hold? Og hvis vi kommer derop, hvad har vi så af andre kandidater? Altså har vi andre klubber, der lige nu ligger lun i svinget til at sige, ved du hvad, vi vil gerne være med? Ja, altså jeg synes jo, det er sådan det er et stort spørgsmål det her, fordi nu ved jeg, nu har du givet mig en plan omkring, hvad vi skal snakke om, og jeg kommer nok til at tage lidt ind i det næste punkt, så ved du allerede præsentere det med det samme. Ja, men det er jo, det næste punkt er, hvordan vi ser de her udfordringer, at divisionen er afskærmet fra de andre divisioner, det vil sige, lige nu har vi en elite-division, der hedder 3 herrer og 1 dame, og nede i de andre divisioner, fra første divisioner og ned, og det er både på herre- og damesiden, der er det altså opdelt, og så er der 3 damer på et hold, og der er 4 herrer på et hold. Så spiller du kryds, det vil sige, i første kryds, der møder etteren møder toeren. Hvordan er det der? På damesiden? Nej, på herresiden. Etter møder etter, toer møder to og 3. Så der er det samme ting, du selv spiller på. Og hvis du er etter, så møder du så toeren i anden kryds, og hvis du er så omvendt, hvis du toer, så møder du etteren. Ja, præcis. Og damer 3 og 4, og så hvis du går på damesiden, så møder etteren møder 1 og 3, toeren møder 1 og 3. Etteren møder 1 og 2. Er det 1 og 2? Nej, det er sådan der. Ja, anden singlen møder aldrig anden singlen. Det er sådan der. Hold, de spiller altid 1 og 3. Og det har dig med til lige at præcisere, hvordan det er. Det er nemlig altid funky, og det er jo lidt sjovt, når hvis du spiller anden single på et damehold, så møder du faktisk aldrig den, der spiller på dit niveau, så skulle du gerne møde en, der er bedre, og en, der er dårligere. Ja. Altså i hvert fald på papiret. Præcis. Ud fra single-niveau. Ja, men så er det ligesom lidt, så lad os slå dem lidt sammen. Hvordan... Ja, for jeg tror, min pointe kommer lidt den her med, at jeg synes jo også, som du siger, det er mega fedt, at vi begynder at have de her hold med. Og nu ved jeg også godt, det er selv, KSK i hvert fald, der begynder at være lidt i farezonen for ikke at få lov til at komme med.
Vi kommer til at have en svær halvdel, den anden halvdel af sæsonen. Og der er nogle plusser og minuser i tingene. Og noget af det er jo blandt andet det her med, at vi i hvert fald nok også ser os lidt ramt af det her med, at nogle af de rigtig stærke københavnerhold måske ikke stiller lige så stærkt op, når de skal til Jylland. Og så for eksempel sådan et hold som Silkeborg, som nok er vores klare sådan direkte modstander. At, altså, nu skal jeg ikke sige, at det er derfor, vi ikke kommer med, hvis vi ikke gør det, for vi har helt sikkert efterladt nogle point ude på banerne i løbet af den første hele sæson, som gør, at vi er rimelig selvskyldige, hvor vi er. Men blandt andet, for eksempel, nu spiller vi mod Birkerød i den første hele af sæsonen her, hvor vi taber 4-0 i kampe, altså 5-0 i point. Og nu kan jeg ikke lige huske, Silkeborg, tror jeg, spiller mod dem, og spiller 2 eller taber. Vi vinder 3-1, tror jeg faktisk. Jeg tror, det er Emil Fugt vinder over Svit, og så taber de vist nok resten af kampen, jeg tror, fordi er det den, hvor det er, at Sebastian vinder 3-2 over Lav, og Ja, det tror jeg nu. Prøv at se, om jeg kan finde den her. De spiller 3-1. ja, Silkeborg slår Birkerød 3-1, fordi Sebastian slår Lav. Sara slår en, der hedder Christina. Tobias Pørtner slår Olli Jebsen, og Emil Fugt slår så Kasper Svit. ja, lige præcis. Og det er jo sådan en, i vores første kamp i løbet af sæsonen, der for eksempel, der vinder vi 3-1 over Silkeborg. Så på en eller anden måde, det er godt nok, hvor de ikke har Tobias Pørtner med, så lad os sige, hvis det var selv, så er vi helt lige 2-2-3-1 den ene af vejene. Så det er vores helt lige modstandere. Men når vi så møder et hold, som for eksempel her i Birkerød, der stiller op med 2 vidt forskellige hold, godt nok, hvor det er, man kan sige igen, når man tager hatten af på Sebastian, og er også Silkeborgs rigtig stærke spiller, altså i og med, at han kan vinde over rigtig mange første singler. Det er noget af det, vi mangler. Så for eksempel det der med, at han kan gå ind og slå sådan en som Lav, for det kan vi ikke på nogle af vores singler. Lidt tilbage til emnet i forhold til alt det her, men det er simpelthen bare, jeg kunne godt tænke mig, jeg tror faktisk, du selv var med i den gruppe, der foreslog for eksempel at dele op i en øst-vest opdeling. Ja. Og det tror jeg også er noget, for eksempel, hvis vi nu skal op og kigge på en 8-10 hold, vi er rigtig svært ved at se, at vi kan samle meget mere end de 6 hold, der har lyst til at køre på kryds tværs af landet. Det er som den ene ting. Den anden ting er også, hvis vi skulle have 8-10 hold, spiller vi 2 runder mod alle hold, så bliver det rigtig mange gange i løbet af en sæson, man skal spille. Og så tror jeg, jo flere runder, der skal spilles, jo mere kommer vi til at se det her med forskellige styrker på holdene. Sådan som mange af de... Men gør det noget? Og nu taber jeg lidt ind i den model, vi havde, som du selv snakker om, fordi vi foreslog jo dengang, hvor man så gik over til 3-1, altså 3 herrer og 1 dame, der havde vi faktisk siddet i en arbejdsgruppe, fordi året før til turneringsudvalgsmødet havde siddet og sagt, eller havde opgivet et forslag, hvor jeg synes, vi skulle lære lidt af nogle af de andre lande, som jeg har spillet i, og prøve at se, om vi kan implementere nogle af deres ting. De idéer, vi kom med fra den her arbejdsgruppe, dem forkastede man fuldstændig. Og have jo et helt andet forslag ind, som nærmest kom ind fra højre i sidste sekund, ikke? Og personligt synes jeg, at det er fjollet, den måde, det blev gjort på, og den måde, vi nu stiller op på i divisionen, fordi jeg mener, at vi afvikler hele tiden. Ved at gøre det mindre og mere koncentreret det hele. Jeg synes, vi vil gøre det den anden vej, så kan det godt være, at selve styrken var blevet mindre, på helt, altså sådan ordnet set på hele divisionen. Men jeg tror så også, at i min verden skal vi gøre bredden bredere og bedre, hvis vi vil have eliten bedre. Ja. Det vil sige, at vi er nødt til at fange. Nogle skal godt være niveauet dårligere, men vi er nødt til at fange dem nedefra, og få dem til at komme op for at gøre det hele over lidt tid. Det kommer til at være investering lidt bedre. Eller lidt bedre over tid, ikke? Jo. Så hvis vi kigger på, om der skal være flere hold, så tror jeg, du har ret i, at vi er nødt til at prøve at få delt lidt op, og så lave en halv sæson, hvor vi kører i øst eller vest, og så en halv sæson, hvor vi så kører på den anden side, ikke? Ja. Men samtidig med det, så tror jeg også, at vi er nødt til, og det er en af de ting, som vi i Herlev i år prøver at implementere, det gjorde vi også i en enkelt kamp sidste år, men at sige, at alle vores kampe kunne vi rigtig godt tænke at slå på hverdag. Og det ved jeg godt, der er nogen, der har det svært med, og noget med noget job, og nu er jeg selv i en position, hvor jeg har et fleksibelt job, det vil sige, at jeg kan tage det med, så jeg kan sidde i bilen og arbejde, eller i toget, eller hvordan vi nu kommer frem. Men det gør bare, at rigtig mange mennesker i dag, de har weekender, der er optaget med børn, der skal til et eller andet, med andre arrangementer, med tredje ting og familie, og jeg skal komme efter dig. Og jeg tror bare, hvis vi gør det på hverdag, så skulle du lige få stykket sport, som du tager afsted 3 timer tidligere, fordi du skal til Silkeborg og spille en kamp. Hvis du kan få fri fra arbejde, så ved jeg godt, at der er nogen, der ikke kan. Vi har selv en Jesper Ratzer, der her i Herlev, som er læge, og der kan jo ikke gå før tid. Altså, det kan man jo ikke.
mere. Så skal han tage sine patienter med, og det er jeg ikke sikker på, at vi har lyst til. Nej. Men så tror jeg bare, at vi er nødt til at se, om vi kan få flyttet de fleste af holdkampene til hverdag, specielt når vi kører også personligt har jeg også oplevet, at vi har flere, herude har vi flere tilskuere, det vil sige, at vi tager op i den første, det med livestreaming og tilskuerantal, så har vi flere tilskuere på hverdagen, end vi har i weekender, fordi der er folk bare ofte hurtigt, de laver deres træning, og så smutter de, fordi så har de andre arrangementer, de skal til. Ja. Så jeg er helt med på din vogn her, at hvis vi skal have antallet af holdene op, er vi også nødt til at gøre et eller andet, fordi ellers så kommer folk ikke med. Jeg tror i hvert fald, at enten så skal man jo gøre, altså man kan jo lave lidt forskellige modeller ude i paddle for eksempel. Nu er de så lige blevet besluttet, at fra den næste sæson skal de gå tilbage til øst-vest-opdeling. Fordi der har jo tidligere spillet med, at de var øst og vest. 2 fra hver afdeling, de kom så til at mødes i en Final Four, altså vores slutspilsmodel. Sådan lidt NFL-agtigt. Ja, jeg tror, du har dine regions, eller hvad sådan noget, hvor skiller fra. Ja. Men det, som for eksempel jeg kan huske, noget af det I foreslog, det var jo faktisk at inkorporere alle divisioner ind i hinanden, sådan så man kommer til at spille, lad os nu sige, vi var 6 i øst og 6 i vest, ligesom vi har en 6 elite-division i den hele tiden. Jamen, så slår vi første division sammen, spiller 6 i øst, 6 i vest, og så når det er halvvejs igennem sæsonen, så de top 3 i hver side, går så ind og spiller en halv sæson, hvor man spiller landsdækkende. Det var lige præcis det, vi foreslog. Og det er jo i hvert fald en model, hvor det er. Så kommer vi stadigvæk til at gøre, ligesom vi gør nu, man kommer til at rejse lidt mere på kryds og tværs af landet. Så det er sådan, umiddelbart synes jeg, det er en god idé, også fordi man kan se, at vi har 6 hold, der er villige til at gøre det, så det er en løsning, der vil kunne fungere med det samme. Ja. Men man kunne også igen, hvis man skulle prøve at holde det måske til endnu flere hold, og endnu flere kunne være interesseret, jamen altså, så bare slutte af med, at det så er Final Four, at det bare er top 2 i hver side, der så ender med at skulle spille Final Four. Jeg tror grunden til, vi gik, da vi var i den arbejdsgruppe, grunden til, at vi gik derhen, hvor vi gjorde, var fordi, at på daværende tidspunkt, der havde vi hverken Silkeborg eller Sport 92. Det vil sige, så var der et hold, det var Skovbakken over på, og så blev vi enige om, at så får Skovbakken en fribillet. Nu siger jeg en fribillet, fordi de kommer hurtigt, de kommer nemt i slutspillet, men de får også lortekampe. Ja. Fordi de vil være så meget bedre end de andre hold. Ja. Så det vil sige, det vil heller ikke være sjovt. Nej. Så det vil sige, men nu er vi jo så 3-3 på hver side, så det vil sige lige nu, reelt set, så giver det super god mening. At vi måske så stadig er stærkere, hvis du kigger på tabellen nu, vi stadig er stærkere i øst end i vest. Det er jo så, hvad det er. Så må man jo ligge og, altså jeg kunne også godt tænke mig, at vi kom hen til et sted, hvor vi faktisk skulle begynde at købe spillere af hinanden, hvor sådan en, nu har I fået Karoline i denne sæson, men at de rent faktisk betalt Birkerød, sagde, når man har ikke en kontrakt, så er der en frihyreklausul på 2.000 kroner, eller vi skal jo ned i nogle beløb, der giver mening, ikke? Ja. Men det der med, at der kommer, altså jeg kunne godt tænke mig, at der kommer penge i sporten også, og der er jo bare nogen, der skal være frontrunners på den del. Ja. Og lige nu er vi der ikke, men det kunne jeg godt tænke mig fremadrettet også. Nej, det er jo sådan noget, altså både livestreaming-delen, podcasten, som vi sidder med nu her, ikke? Altså det der med, jo større interesse, jo større bevågenhed der kan være omkring det her, jo flere, der som synes, det er sjovt at dukke op, jo nemmere er det for sponsorer til, jo flere sponsorer der er, jo flere penge kommer der i sporten, og så, altså det hele avler. Så det handler jo mest af alt bare om at få lavet et koncept, hvor det er, man kan få flest muligt til at blive interesseret i det. Og det er, jeg tror, sådan, du også sådan nævner i det her med, at elite-division, den er lidt afskåret fra de andre divisioner. Præcis. Og fordi der ikke rigtig bliver snakket omkring op- og nedrykning, fordi altså, jeg kan ikke huske, hvornår der sidst er et hold, der enten rykket op eller ned fra elite-divisionen. Der er ikke nogen, der... I min tid kan jeg heller ikke huske, der er nogen, der er decideret rykket hverken op eller ned. Der er nogen, der har sagt, vi vil gerne være med. Nå, men der er en plads ledig, så værsgo. Ja, og jeg tror måske det eneste tidspunkt, jeg kan huske, hvor der reelt er et hold, der måske er blevet rykket ned, det var Racquetball, da de kom ind, fordi der blev lavet nogle regler i dansk squash for, jeg har lyst til at sige, 8-10 år siden, eller et eller andet, hvor det var lavet som om, at først var der plads til 6 hold, så fordi man gerne ville flere hold i elite-division, så skruede man op til, at der var 8 pladser. Det gjorde så, at Racquetball Danmark kom ind og stillede med et hold, så der var 7. Ja. Så spillede man 2 sæsoner med det, og så fandt man ud af, at 7 var et rigtig dårligt antal i forhold til at skulle lave sæsonplanlægningen. Så sagde vi, nu skruer vi ned til 6 igen, og Racquetball Danmark i nummer 7 hold, så I ryger ud. Hvilket var sindssygt ærgerligt, følte jeg, fordi det der med bare det at have et hold, der gerne vil være med, og gerne vil køre rundt på hele landet, og ja, der er mange ting i det. Og så det er jo så først rigtig dumt, da Kolding så kom og sagde, vi har ikke lyst til at være med i divisionen mere, så nu er vi nede på 5 hold. Så sagde man til Racquetball Danmark, har I lyst til at være med igen?
og Regional Danmark gav os på den helt berettigede måde fingeren og sagde, nej tak, den har I ødelagt. Nu har jeg smidt os ud, nu har vi faktisk ikke lyst til at komme tilbage. Ja. Og det er jo sådan en, jeg synes, der er sindssygt ærgerligt. Så det der med, men hvis man begynder at kunne lave sådan en naturlig op- og nedrykning, og det er meget nemmere sagt end gjort. Og jeg ved ikke, jeg kan heller ikke komme med de vise sten omkring, hvordan det bliver gjort, fordi udfordringen er rigtig hurtigt, at nu kan jeg kun snakke med min gode kammerat, der spiller floorball. Han er ved at være gammel i elitesportsøjmet, her rundt i 40. Og det er hele hans hold. Det er alle de her spillere, som har spillet på rigtig, rigtig højt niveau tidligere, og nu spiller de lidt mere for sjov og spiller kamp en gang om ugen til træning, og så går de ud og spiller kamp i weekenden. Det betyder så, at de er nok det bedste hold i Øst i første division, og det betyder, at de rigtig vinder første division, og så hvert andet år, så kommer de til at blive tvunget op i det, der hedder liga, som er landsdækkende, som spillerne gider ikke bruge tid på det. Spillerne i ligaen, det er for gode, så de får tæsk i en hel sæson. Det er rigtig dyrt for klubben, fordi de skal ligge og betale for, at spillerne kører rundt til de her kampe. Så det ender faktisk med at blive en rigtig dårlig oplevelse for det der hold, der ender med at rykke op. I hvert fald i sådan nogle situationer her, fordi det er jo typisk de her klubber, som er ret gode, men ikke helt gode nok, der bliver skubbet op. Ja. Og hvis der ikke er den der, hvad kan man sige, prestige eller lyst eller sådan noget fra dem, der er på holdet til at komme op og prøve kræfter med det, ja. Og det skulle helst måske være nogle af de yngre kræfter. Altså nu kan man se sådan et hold som Sport 92. Har de niveauet? Det synes jeg så faktisk, de har. At de kan sådan set godt spille med. Men de er nok lige præcis et niveau under på samtlige singler hele vejen igennem, til reelt at være sådan, til at i hvert fald være konkurrencedygtige. Men de unge, så det er sådan et hold, der er sindssygt spændende om et par år eller 3. Hvor kan de ende henne? Fordi de skal nok blive bedre. Men hvis de alle sammen var 40 og havde det niveau, de har nu. Men det var lige præcis derfor, da vi sad i den arbejdsgruppe, da vi foreslog det, vi gjorde, hvor vi havde den første halvdel af sæsonen, der var 6 hold i øst, 6 hold i vest. Når du så gik over til den anden halvdel af sæsonen, så kom de 3 bedste fra øst og vest, de gik op i en landsdækkende elitedivision, og så de 3 andre, der så var tilbage i de respektive rækker, de blev så matchet med første division, de 3 bedste i den division, så det vil sige, vi mødte de 3 dårlige fra elitedivisionen, krydset med de 3 bedste fra første division, og så fremdeles der nedad i rækkerne. Så det vil sige, så får du en halv sæson, hvor du skal stadig kun spille lokalt, hvis du er nogle af de her klubber, som egentlig ikke har lyst til det. Ja. Du skal stadig spille lokalt, men det vil sige, du skal ikke ud at rejse. Men til gengæld så får du også, fordi vi har også udfordringen i første division nu, at alle de møder altid de samme, det vil sige, og de synes måske ikke, det er det fedeste at møde de samme spillere, som de har gjort de sidste 10 år. Så her kunne vi faktisk også få noget udveksling. Så er det godt, at vi kommer over for bank. Jeg er helt sikker på, at alle synes, det var pissefedt at få de bank, de nu skulle have. Hey, nu kan jeg så ikke huske, vi løbte en af de første udfordringer, jeg springer mig i øjnene. Det er jo så, jeg ved, Herlev har rigtig mange hold. KSK, vi har også en del hold. Birkerød har faktisk også en del hold og sådan noget. Og lige udenbart vil det nok være i østsiden, vil det nok være de 3 hold, der vil ende med at være de 3 elitedivisionshold, som det også er nu. Ja. Men hvis vi spillede for eksempel den der mixede med første elitedivision, hvilke 3 hold er de øverste i første division? Kan du det i hovedet? Jeg tænker, det er det samme Birkerød, Herlev, KSK. Ja. Men jeg ser det ikke som en udfordring. Fordi så må det bare være sådan, jamen hvis det Herlev har 2 hold, og så ligger til top 3, hvilket vil synes var lidt sjovt, hvis vi havde. Fordi du låser jo spillerne på altså, det vil sige de 4 første, nu kan jeg ikke huske, om det er de 4 første, eller det kun er de 3 første i forhold til de division, fordi vi kun er 3. Men hvis du låser de 3 første, så er det jo bare at sige, når de første elitedivisionsholdet, der har du altså, når vi spiller den første eller halvdel af sæsonen, hvor der er 2 i hver række, så må du kun bruge, altså så må du låse 5 spillere, du må bruge på herresiden i elitedivisionen. Når vi låser du de spillere, så har du tilmeldt holdet fra inden, og det er de spillere, du kan. Når vi så krydser, hvor der så kun må være 1 af hvert hold, så har du ikke den der med at der kan være 2 hold og møde hinanden, og vi kan stille taktisk op og sådan noget. Nej, for eksempel, lad os nu sige, for den første halvdel af sæsonen, hvor vi ikke har en landsdækkende division, men vi har, vi kalder det en første division på det her tidspunkt. Ja. Og slutresultatet efter halvdelen af sæsonen, så kommer til at hedde, lad os sige, Birkerød vinder. Ja. Og Herlev bliver 2 og 3. Ja. Og så KSK kommer til at hedde, nu er vi igen også har 2 hold, vi bliver så 4 og 5'er. Ja. Og så er Birkerød så igen 6 eller sådan noget. Det er så stillingen. Top 3 vil jo så være Birkerød, Herlev og Herlev. Ja.
Altså jeg vil sige, det tror jeg ikke nogensinde kommer til at ske, fordi forhåbentlig vil jeg sige, så er I bedre end hvis vi hopper ned på, fordi så hvis du låser de 5 første spillere til at sige, du må kun, altså herrespillerne, du må kun spille Elite Division, og de 2 første på damesingle, så vil jeg håbe, at jeres nummer 5 på toppen kan slå vores nummer 6, 7, 8, 9, 10, 11, eller hvem der nu er der. Ja. Og det samme på damesiden, og jeres 1 og 2 kan slå vores 3 og 4. Ja. Nå, vi er helt enige. Og forhåbentlig vil det aldrig nogensinde komme til at ske. Men hvis det sker, så bare sige, ved du hvad, det kan vi ikke, så må det være nummer 4, der rykker op. Så er det næste i rækken. Så må det være det næste i rækken. Fordi lige nu, altså, ja, det er selvfølgelig ikke den perfekte løsning, men der, hvor vi er nu, altså hvis man gerne vil have en division, hvor der er noget op- og noget nedrykning, så tror jeg bare, man bliver nødt til at sige, så går vi på kompromis med lige nøjagtigt den del, og når der så er nogle flere hold i divisionerne, så kan vi så begynde at gøre nogle andre ting. Ja. At gøre nogle andre ting. Jamen jeg kan godt følge den, og jeg synes, det er en spændende tankegang, at det kommer så videre tilbage til det her med, jamen det er jo så sammensætning af holdene. Ja. Grunden til det, at det ikke fungerer, som det er lige nu, det er jo fordi, vi har en struktur i Elite-division, og så har vi en anden struktur i første division ned efter. Altså i form af det her mixhold hos Eliten, og så det her dame opdelt dernede af. Ja. Jeg synes, den er svær, fordi jeg kan ikke finde ud af, altså om det er, fordi mixholdene, de fungerer okay i Elite-division, som det er lige nu, fordi vi har lige præcis det antal damer, vi skal bruge. Men det begynder også at blive svært at stille op med, mindre man køber udlandske spillere til at kunne lave hold, der er konkurrencedygtige. Du kan se Birkerød, altså nu har vi snakket om Birkerød en lidt, og de har godt nok Maja overfra, der bor i Kolding, tror jeg, træner i Odense og træner lidt med derovre, så har de Chloe Kalve op fra Norge, og så har de finske Emilia Soini. Og hvis du tager de 3, altså, så lige pludselig, det vil være dem, jeg tænker, okay, så bruger de nogle af dem hver gang. Det har de ikke gjort, så lige pludselig har de heddet en eller anden Christina ind, at du skulle spille med Silkeborg. Ja. Hvor det er lidt ærgerligt, at vi ikke har en bedre bredde af kvinder, der gør, at vi de kan være konkurrencedygtige på alle punkter. Så nogle gange kan det godt være, at der er en, der er skadet, eller en, der er syg, og du ved, alle de her ting, eller en, der skal til eksamen, eller whatever det nu kan være. Men at vi ikke kan, at vi står i en situation, hvor sejren er givet på forhånd, fordi at no offense til Christina, men, eller altså Christina, altså hun er bare ikke god nok til at kunne slå en Sara, eller en Laura, eller en Mathilde, eller en Karoline, eller... Men jeg tror også, det samme, jeg synes udfordringen kan være, det er jo lidt det her med, at altså en ting er, at sejren er givet forhånd. Det føler jeg nu ikke nødvendigvis, at det, jeg synes, der er det sted problemet. Altså ved jeg godt, at niveauforskellen er rigtig stor, så den er meget givet. Men det synes jeg også nogle gange, vi kan se på herresiden, at der er nogle rigtig store niveauforskelle. Så der føler jeg også, at man kan kampe den bedre at se på. Der er nogle gange, hvor det typiske, det når at blive det sted at kampe, men kampresultatet er more or less given. Ja, men du kan altid, jeg ser bare lidt mere, at du kan gå ud, ligegyldigt hvem du spiller mod, kan du gå ud og vinde sæt. Om det er mig, om det er Markus, om det er whoever it is, Magnus, så kan du gå ud og vinde sæt, og det sæt kan være udslagsgivende. Ja. Så bare kigger på Herlev. Lea har, no offense til Lea også, men har ikke en chance for at vinde et sæt mod nogen af top 5 i Danmark. Altså ikke en jordisk chance. Hvis hun får 5 point i hvert sæt, så har hun gjort det absurd godt. Ja, altså, men det er jo så der, hvor det er, jeg synes, og det er jo også det, fordi niveauforskellen bliver så stor, og det, hvor jeg ser udfordringen er så også, men det er jo så også lysten til at spille. Og jeg tror også, den der lysten til at spille med i Elite Division, og det er jo så det, der har været lidt plus og minus omkring det her med, at vi har en dame per hold. Det betyder også, at lad os nu sige, at vi har et hold, der stiller op med en svag damesingle. De ved, at de er nødt til at stille op mod en top 5-spiller herhjemme. Ja. Fordi alle andre hold, altså de bedste damer, vi har, de har alle sammen spredt sig ud nu, så der er de bedste på alle hold. Og det er super fedt, at vi har dem alle sammen fordelt, sådan så de ikke, for eksempel tidligere har vi jo haft 2-3 Laursen-søstre i Skovbakken, og der er jo så bare nogen, der ikke har fået tid til at spille, fordi at der har været for mange gode spillere på samme hold. Det er også ærgerligt. Lige nu er det bare sådan lidt, altså niveauet, i hvert fald på damesiden, er så fuldstændig ekstremt højt, og der er en kæmpe galakse ned til det næste niveau. Ja. Så det er jo en blanding af, både for de bedste piger, jamen de får ikke om modstand, hvis de så møder en, hvis det ikke er en af de bedste, de møder, og lysten for at deltage. Altså jeg ville da også synes det måske, hvis jeg skulle til at spille kampe mod top 10 i verden herrespillere, og det var det samme, jeg skulle møde hver gang. Jeg ville synes, det var sjovt måske at prøve en enkelt gang. Og jeg tror også, jeg er en anden situation, de gængse, men jeg har lyst til at sige motionsdamer, vi har altså løbet rundt derude, som måske synes, det er sjovt at spille holdkampe, men hvor fedt er det lige pludselig at stille sig ind mod en, der er
altså, måske 10 niveauer bedre, eller et eller andet. Altså måske 5 niveauer bedre. Enig. Altså, det altså hatten af for alle dem, der har lyst til at gøre det, og nu har jeg ved også, at I har haft flere med et par gange. Nu havde jeg også Mette Kohl med sidste år, som altså er godt nok, kunne måske godt tage nogle sæthister her. Så begynder at være med der, hvor det kan betyde noget i holdkampsregi, men den er godt nok svær. Og nu kommer Mette også fra en elitebaggrund, og har ligesom været noget mere inde i sporten. Jeg tror da også selv, jeg kunne finde på at tage ud til flere tæsk, fordi man ligesom har lidt det her elite-mindset. Præcis. Men det ændrer bare ikke på, at det er en hård omgang mentalt at komme afsted til. Og så løber vi ind i, nu er vi 20 minutter over tid, Kloster, i forhold til, hvad vi har snakket om, det skulle vare. Men vi løber også ind i den udfordring, at de 5 piger, der er, nu klarer lidt ude, så er vi oppe på 4. Klarer ud med noget langtidsskade. Jeg ved faktisk ikke, hvornår hun kommer tilbage, om hun kommer tilbage, for det er vist rigtig skidt med en hofte der. Men vi er også inde i, hvor de alle sammen lige pludselig begynder at ramme en fødedygtig alder. Det vil sige, forhåbentlig, hvis de har lyst til at skulle have børn, så på et eller andet tidspunkt, så løber de alle sammen ind i at skulle have børn også. Og intet galt i det, men hvis de lige pludselig formår at gøre det på samme tid, så står vi lige pludselig med en elite-division, hvor niveauet, det daler altså sindssygt meget, fordi de alle sammen er ude, og så er de ude i, på den gode side af et år, ikke? Ja, altså på en eller anden måde, så vil jeg håbe, at det sker samtidig. Det tror jeg faktisk var det nemmeste at håndtere. Fordi jeg tror, det er noget nemmere, hvis det var, vi kunne gå ud og sige, jamen, i hvert fald måske 4 ud af 6 klubber stiller op med nogen på vores klassiske sådan, cup-niveau, eller vores første divisions dame-rækker. Fordi så igen det der med, jeg tror, det er meget nemmere at lokke nogen med. For jeg synes egentlig, at alle klubber har nogle ambitiøse damespillere derude, som synes, det er sjovt at spille. Men de synes altså ikke, det er sindssygt fedt at komme ud og få de her tæsk mod de allerbedste. Så på den måde tror jeg faktisk, hvis vi lige kunne aftale med dem, at de gør det samtidig, så tror jeg, det vil være noget nemmere. Hvis du aftaler det med dem, så tror jeg, at du får et problem med familien Thy. Ja, det er især hurtigt. Så er der altså børnebørn. De får travlt. Men, for travlt. Ja. Men, nej, altså med det spøg til side med den, fordi jeg tror, at den større udfordring er lidt det her, hvis de kommer, lad os sige, det bliver 4 år i streg, at der er nogle enkelte klubber, der skal ud og finde en ny dame, fordi at der lige enkeltvis begynder at få børn, eller skader, eller hvad det nu ellers kan være. For det er jo ikke kun fordi, at det er børn, der er... Nej, nu var det bare, fordi det var et punkt, hvor alle ligesom vi kunne være uheldige, at alle ramte ind i det samme. Og også, det var sådan en, altså den er også relativt... Det er jo noget, vi kan håbe for folk, hvis de har lyst til, at de skal have børn, i hvert fald noget sker. Altså skader er selvfølgelig noget, vi altid håber på, ikke sker. Så jeg synes, det er et fint emne at bringe op, men... Ja, altså jeg tror helt seriøst, den er sværere. Altså lige nu er vi vel næsten kun, altså der må man sige, KSK er vi nok dem, der er bedst stillet på damer lige pt. Fordi vi har Karoline, som spiller mere eller mindre fast, og så har vi faktisk stadigvæk Sally, som spillede for os de sidste sæsoner, og så stadigvæk en del af det, som backup og er klar til at træde ind, når der er behov for det. Ja, fordi hvis du kigger på en klub som Silkeborg, så har de jo ikke nogen dame, men det præsterede de også sidste år at komme til et slutspil uden dame. Vi har Sport 92. Der kunne de nok godt hive fat i en Trine Engelund, kunne jeg forestille mig. Eline, så de har... Eline, ja, det vil sige, okay, der har de faktisk også. De har lidt backup på den, hvis det endelig er. Så er der Skovbakken. Der er godt rygter om, at Magnus han godt kunne tænke sig at lave et Lausen-hold. Så det vil sige stille med papa og mor. Nå, fordi både med, hvem er det, der skal ud og Tobias er ude at rejse, Mathilde er ude at rejse til marts, januar, et eller andet. Men de er i hvert fald ude at rejse noget af sæsonen, en halv af sæsonen. Så der sad han, da vi spillede den sidste kamp i december, der sad... og så spillede helt Lausen-hold. Der sad vi bare og jokede med, at det kunne være det hele Lausen-hold, og jeg tror, Magnus blev lidt intrigued af det. Jeg tror, han synes, det var det. Det sjove er lidt faktisk, altså de vil nok egentlig godt kunne klare sig ret fornuftigt med det hold. Ja, det tror jeg også godt. Men nu skal Malte vist også ud at rejse. Jeg ved ikke, hvor de har vist ikke så mange muligheder for at nå det. Ja, men der var der en kamp i april, hvor det kunne lade sig gøre. Der var måske et enkelt. Ja, måske der var et enkelt. Og jeg er heller ikke sikker på, at det kommer til at ske, men det var bare lidt sjovt. Kloster, nu er vi over på den forkerte side af en time. Så jeg synes vi runder af for i dag og siger tak, fordi I havde lyst til at lytte med. Det var en fornøjelse at sidde her og vende Elite-divisionen for jer. Hvis I har nogle spørgsmål, så er I meget velkommen til at kontakte mig, Theis Holberg, enten på Instagram eller på Facebook, eller fange mig rundt i hallen. Så vil jeg prøve at se, når vi optager næste afsnit,
om det er nogle ting, vi kan vinde. Så vi har nogle ting omkring elitedivisionen, jeg synes kunne være spændende lige at vende kort, så endelig byde ind. Eller alternativt måske andre emner. Nu ved jeg godt, nu sidder jeg som gæst og siger det, fordi det er jo sikkert, at jeg kommer tilbage, men jeg tænker også, at elitedivisionen er spændende, men det kan også være, der er andre ting, der rører sig internationalt set, nationalt, I don't know. Men hvis der er noget inden for squashverdenen, man ikke forstår eller er interesseret i, og sådan noget, nu er du nok en af dem, der har rigtig stort indblik, også internationalt set i, hvad der rører sig. Så der kan det være sjovt at høre. Ja, bestemt. Så altså alt mellem himmel og jord. Endelig stille spørgsmål, så kan det jo være, at vi i fremtiden kommer med en eller anden præmie, hvis man stiller det bedste spørgsmål. Men Kloster, tusind tak, fordi du har lyst til at være med. Det var en fornøjelse. Tak, fordi jeg måtte komme.